Jakob, en kedelig statistik her på banen blev brudt i dag med 2-1 over Nykøbing. Hvad bliver afgørende? Det mest afgørende var nok, at vi ramte et, synes jeg selv, et ekstremt højt niveau i første halvleg. Jeg synes, vi var virkelig gode på bolden. Lod os ikke stresse af deres høje pres, spillede godt op gennem deres kæder. Var dejligt direkte, chanceskabende, og kunne godt have lavet et mål eller to mere i den periode. Så synes jeg jo, det er afgørende, at vi efter deres reducering midtvejs i anden halvleg, som jeg synes er lidt unødvendigt, for det er ligesom om kampen er ved at dø lidt ud der. Jamen så synes jeg jo, at vores keeper og vores to midtstopper, de bare viser altså som to eller som tre klassespillere. Og jeg synes, at den måde, de holder stand på de sidste 20 minutter, det er må jeg bare sige, det er bare højt niveau. Det bliver ikke rigtig spændende, men det bliver lidt uroligt til sidst. Er det de 90 minutter fra i torsdag, der sidder i benet, eller hvad skyldes det? Ja, det er jo svært at sige. Altså, det kan det da godt være. Jeg tror, at der var et par stykker, der slidte lidt med kræfterne til sidst. Men det er jo altid sådan, at når man får et mål imod midtvejs i anden halvleg, så har vi jo set før, ikke både med os, men med mange andre hold på vores niveau og niveauerne op over, at så altså ændrer momentum så bare i kampe. Jeg synes egentlig stadigvæk, altså det var ikke sådan, jeg sad med en urolig følelse. De skaber ingen chancer på os, men de har meget spil. Og der kan vi godt igen fremadrettet være bedre til at prøve at sætte os på spillet igen og bevare et nogenlunde offensivt mindset, uden at sætte alt over styr. Det er fjerde sejr på stribe i en tæt række, som normalt er meget jævnbyrdig. Hvad siger det om holdet? Jamen altså, jeg synes jo, at altså, jeg bliver nødt til at starte ved den Kolding-kamp igen. Der var rigtig, rigtig mange mennesker, der gik skuffet hjem fra stadion. Mange fans, der havde en rigtig dårlig oplevelse, det kan jeg godt forstå. Så tror jeg, at de skal gange den skuffelse, de havde. Så skal de bare gange den med 10.000, så tror jeg, at nogenlunde de rammer der, hvor trænerstab, spillere, folk omkring holdet var. Jeg må bare rose alle, fra spillere til den medicinske stab, til vores holdledere, til alle dem, der er omkring holdet, trænerstaben, spillerne, ikke mindst Fredberg som øverste sportslige leder. Den måde, vi har bevaret roen på, den måde, vi er kommet godt tilbage efter den presbold der. Det synes jeg er en vanvittig stærk mentalitet, og det synes jeg er, eller det mener jeg derfor, at vi står med fire sejre i træk, som og det er jo fire forskellige sejre. Altså det i Roskilde, det var jo simpelthen så dårlig en fodboldkamp, men det var så bundsolidt. Fremad Amager var på øverste klinge i dag. Der rammer vi øverste klinge i første halvleg. Jeg skal forsvare lidt mere i de sidste 45 minutter. Og Næstved må vi jo på grund af kampens præmisser og omstændigheder, så skal man heller ikke underkende, at der var et vist pres på drengene der, og den synes jeg også, de håndterede rigtig godt, så jeg er meget tilfreds, og nu gælder det for mig, staben, alle omkring holdet og bakke spillerne maksimalt op til at tage det sidste indhug nu her. Fire kampe tilbage, der er 12 point at spille om, og vi går efter så mange som muligt.